Hej YouTube, det her er den første video jeg laver, eller ikke første, jeg har haft en anden kanal, hvor jeg også kunne, men den kanal blev så hacket, så nu har jeg den her, en ny, så det er den første video jeg laver på min kanal, og så tænkte jeg, at vi kunne starte ud med noget single player let's play, og jeg har ikke spillet, på min anden kanal, der spillede jeg Minecraft, og der blev jeg så også hacket i Minecraft altså. Og så er jeg så tilbage med mine gamle kode. Jeg fik den sådan hacket tilbage. Og ja, hvad skal vi kalde det her? Jeg tænker eventyr. Sorry for den pause der. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg pausede den, men det blev i hvert fald eventyr.com, den kom til at hedde. Og jeg spiller med Fateful. Fuck, lækker. Okay. Så er der måske lige fail. Jeg tror det er den der. Render distance 4 chunks. Okay, lad os starte ud med at tage en dukkert. Og som I kan se, så recorder jeg med Bandicam, og jeg har ikke rigtig fået lavet nogen intro endnu, så der kommer ikke nogen intro på den her video. Men jeg får en af mine venner til at hjælpe mig med at lave en intro. Træer. Lad os starte med at hugge noget træ. Jeg kommer tilbage, når jeg har hugget noget træ. Jeg skal lige holde tjek noget. Jeg kommer tilbage, når jeg har hugget noget træ. Okay? Ja. Like. That. Ja. Der skete lige nogle tekniske problemer, så ja. Når jeg hugger noget træ, så er jeg tilbage. Ja, så jeg vil være tilbage, når jeg hugger noget træ, og jeg har så fået hugget noget. Så jeg tænker, lad os gå ned i lave en mine, få et stensvær og dræbe nogle dyr. Og så skal vi vist videre. Eller, jeg tror, vi bygger vores hus af nærheden. Yes, sten allerede. Men jeg kommer måske også ud med noget mod showcase, og jeg siger måske, husk det, mod showcase, jeg kommer ud med noget Hunger Games, jeg kommer ud med noget der hedder Gem Miners ind på en server der hedder playeecraft.com, eller så er det DK, det kan jeg kraftedeme ikke huske. Jeg er slet glad. Men og jeg kommer ud med, hvordan man får texture packs, hvordan man får nogle bestemte mods. Og ja, det er så det, jeg kommer ud med.
jeg kommer selvfølgelig også ud med sådan noget som Team Fortress, måske. Og så måske også noget League of Legends og noget... Måske kommer ud med et spil, der hedder Batman Arkham City, men det kunne måske. En af mine venner, der inspirerede mig til at lave videoer, som hedder Mikkel. Han, det er sådan set hans skyld, jeg sidder her lige nu og laver videoer. Og det er sådan set funny nok. Så vi siger tak til Mikkel. Og ja. Siger vi. Vi skal seriøst bruge noget, der er slæder og sådan noget. Dø. Ja, og så skal vi dræbe dig. Fuck, jeg lægger. Nu lægger jeg ikke. Yes. Bare lidt mere læder, så vil jeg blive glad. Så vil jeg sige, that's how we do it. Put it bare down. Okay. Jeg tænker, fuck det crafting table derovre. Og så tænker jeg, lad os komme lidt videre. Nej, lad os ikke komme videre. Jeg skal seriøst have kogt noget mad. Kom ind til det crafting table igen. Jeg kan ikke løbe. Okay, med noget kul i. Det skal jeg lige noget have fat i. Dør. Så siger vi, jeg har med dig dør. Jeg tror bare, vi laver et nyt crafting table. Ja, kul. Skal jeg lige ind og tjekke, om jeg har monstre på. Ja, det skal være på normal. Og jeg kommer også til at lægge video ud med andre af mine venner. Men det bliver ikke lige i dag. Og hvis jeg kan ikke huske, om jeg har sagt det, men jeg bruger Fade Full Texture Pack 32x32 HD. Og hvis I spørger, hvorfor jeg hugger alt det her dirt, så er det fordi, jeg vil blokke den her pizza en gang. Så slutter der. Video settings, brightness, så kan I måske også se lidt. Der var kul. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg laver lige nogle torches. Okay, vi kollekter lige noget af det her. Kogt pork chop. Okay.
tager lige halvdelen af det der derovre i.